Halløjsa, og velkommen til en ny. Vi laver lige introen her i bilen på vej ud på fiskespottet. Jeg er taget sådan en tur her efter arbejde, og det har været noget bøvl det sidste stykke tid på Østfyn. Hele weekenden har vinden stået ind på fra øst, og jeg var nede at tjekke i weekenden. Det var for beskidt. Jeg havde en lille kort tur, som I nok ser i videoen inden her, hvor jeg var nede og prøve min nye lette UL-stang af. Så var jeg nede og fiske en tur i forgårs, som jeg ikke filmede. Og det var simpelthen fordi, jeg skulle lige prøve vandet af igen. Og det var sådan tæt på at blive rent nok, men alligevel en ordentlig gang suppe. Og ålgræs, det hang stadigvæk stille i vandet og så videre, selvom vinden var vendt rundt. Nu har det fået et par dage mere. Vinden har været rigtig 2 dage i træk. Så nu håber jeg, at dele med pladsen den er blevet renset op. Jeg er på vej ned på mit lokale spot, så jeg satser del med på, at jeg skal ned og ramme en fisk i dag. Men lad os nu se, om det kan lade sig gøre. Det kræver i hvert fald, at man kan fiske uden at få ålegræs på i 9 uger og 10 kast. Eller man får alt muligt andet suppe på. For det har virkelig været ringe på det sidste, men pyt nu med det. Jeg skal ned og prøve det af, og så får vi at se, hvad der sker. Det var fedt. Så, der er gang i det. Ja! Yeah! Så for satan et svin! Så kom jeg til vandet. Og jeg mødte selvfølgelig lige Henrik op på parkeringspladsen. Ham der altid kommenterer min video og altid er mega hyggelig at skrive med han, så det var en fornøjelse. Men jeg lod lige ham gå hen og få spottet. Og lige fiske af. Han er med fluestangen. Så han kan lige få lov at gå hen og lægge nogle fluekast, inden jeg kommer hen og signerer ham lidt med spændestangen. Så lad ham endelig komme hen og lige tage en fisk. Der var følger. Der er følger. Der er 3 følger. Fin fisk, fin fisk. 3 fine følger. 3 følger. Nej. Nu er jeg på. De er altid her i badekarret, inden jeg kommer hen. Kom så. Ingen følger. Nej. Og 3 fine fisk. 3 fine fisk. Den ene var stor. Den anden var, de 2 andre var målsfisk. Der var altså en lille 50'er imellem der. Kom så. Nej. Det er lige derfor, jeg fisker badekarret af, inden jeg kommer hen på selve hotspottet. Det er simpelthen på grund af det her. Hvor blev de af? Fik de virkelig fundet ud af, at det ikke havde noget med mad at gøre det her? De var 3. De kan ikke alle 3 have mærket blinket. Der var lige en, der var hen og prik. Altid husk badekarret på vej hen på jeres spot. Det er simpelthen mange gange der, det sneer. 3 følger på en gang. Det er jo lige præcis det, man går og drømmer om. Jeg bakker lidt op på kysten her. Kom så. De måtte ellers godt lige klaske til den. Det kunne man godt bruge. Bare lige en fisk i hånden. Nej, nu ser jeg dem slet ikke. Jeg har sovet indlejen på i kover. Så lad os se, hvad det kan give. 3 følger. Og kan slet ikke få nogen af dem til at være med igen. Jeg ved ikke, om den ene var hen og prik til den. Om den mærkede den, og så ligesom bare tænker og svømmer væk med de andre. Så ligesom følger hinanden. Nå, skulle man lige tage et enkelt kast baglæns, bare fordi vi kan. Men der er fisker. Jamen, Henrik kan gå bag ved mig med fluestangen. Der er en anden fluefisker foran mig. Og vi har alle sammen set fisk nu. Der er simpelthen fisker. Bare spørgsmål om lige at få dem til at hugge. De er så forsigtige. Jeg havde 3 følgere efter, som i Manchester har snakket med jer derhenne. Og derefter havde jeg et rigtig fint hug. De er lige hen og prik, men så sker der heller ikke mere. Det er mega svært lige nu, og
Samtidig er der alt det her lækre spaghetti-tang. Det gør det lidt svært at fiske i, men jeg kører videre med min enkelkrog. Jeg har skiftet til sådan en Savage Gear Sticklebait. Jeg kan simpelthen ikke få min salty indline til at virke lige nu. De er interesseret i den, men jeg kan ikke få dem til at hook. Så nu prøver jeg lige at sætte noget helt andet på og se, hvad der sker. Jeg skal lige hen og fiske revet over her, og ellers så er jeg på vej hen og skal have fisket det badekar af, der ligger helt hen ved skoven. Så går jeg lige forbi ham fluefiskeren, så må han blive sur eller glad. Men jeg skal lige hen og have et badekar herhen, hvor sidst jeg var her, der mødte jeg fisk. Og det skal jeg simpelthen have prøvet af igen, fordi nu har det været skød, vil jeg lige sige, og jeg ikke kunne noget som helst på stedet. Men nu ligner vind og vejr. Er det til at med at gøre? Vandet har det super klart. For 2 dage siden, der var det en stor sup. Det er det ikke mere. Så nu får det simpelthen lige et stryg her. Fluefiskeren, der går derhenne, som jeg ikke ved, hvem er, jamen han har lige fisket dag her. Så jeg må sige, at jeg kan støve det op, han ikke har taget, som selvfølgelig går længere ude. Jeg bliver ved med at have de her fioler fanget. Det er simpelthen, selvom jeg er enkeltkrog på, de er overalt. Men det er dem fiskene går i. Så jeg skal nu se, om vi ikke kunne være heldige lige at støve noget op. Det kunne være så fedt lige at få en fisk på. Jeg har ikke fået indvedt den her nye stang endnu. Det er jo min ultralette stang her, som jeg købte. I stedet for den anden, jeg var så utilfreds med. Men den er stadigvæk sin første fisk til gode. Og nu har den haft en masse følgere. De vil simpelthen nødt til at have noget fisk på. Ellers så ender det med, at jeg ikke kan fiske med den mere. Og så skal den sgu lagt på hylden, hvis det kun er den anden stang, der kan fange fisk. Det kunne jo være så sjovt at gå her med mindre avn og fight nogle rigtig fine fisk. Men lad os nu se. Jeg skal i hvert fald have skud. Nu er jeg kommet ind på lavere vand. Går og fisker af. Henrik derovre, det er ude med fluestangen. Han bliver ved med at se fisk derude, så det skal han have lov til lige at hygge sig med. Men jeg skal henad. Og lige pludselig, så er jeg simpelthen hen ved skoven. Nå, snakker lige med ham, den anden fluefisker. Han har været ude at fiske hele dagen. Og været på Slipshavn tidligere. Det har været en succes. Men han har gået hernede nu et stykke tid. Der har ingenting været, så lad os nu lige se, om vi ikke kan få et andet ud. Jeg har i hvert fald tænkt mig lige at gå hen til skovbrynet og fiske, som jeg snakkede om. Og selvfølgelig lige været en robåd inden for roklubben. Men lad os nu se. Jeg prøver i hvert fald. Jeg tror, fisken er vant til de robåde, der sejler hver eneste aften. Det tror jeg ikke på, at skræmmer dem så meget, anden de bare lige flytter sig en 5-10 meter. Og jeg har ikke været der endnu, så jeg skal simpelthen ind og prøve, men vi må prøve at spotte i dag. Der skal simpelthen være fisk. Nå, jeg fik fisket rev dag første gang, eller badekarl harp af. Jeg var lige ved appetis, og ikke set nogen fisk anden dernede. Det er lige da jeg startede kamera. Og det håber jeg, jeg kan få lov at fiske af, når jeg skal hjem igen. Jeg skifter tilbage til salt inline i kover. Jeg synes nu her, når vi når hen til aften, at det her kover, det er sgu meget lækkert. Jeg elsker kover. Det fisker normalt rigtig godt. Så nu vil jeg tage herude på sandravlen og få fisket det mørke af ude foran mig. Og simpelthen lige få givet det et stryg mere. Og ellers så skal jeg tilbage igen, hvor jeg egentlig kom fra. Jeg gik bare herhen af, fordi jeg de sidste par ture har set fisk stå herhenne. Og jeg kunne trække nogen ud af det mørke bælte her, trække dem ud over sandstykket. Men jeg simpelthen ikke kunne få dem til at hugge. Jeg har haft så mange følgere, når jeg går herhen hver gang, og de er lidt pigge i øjeblikket. Det er det samme med dem, jeg har efter derhen, og det ene hug, jeg lige fik derhen, de er der, men de er godt nok forsigtige. Men får det et skud. Så må vi se, om vi ikke kan fange nogle fisk. Nu skal jeg til Ærø i næste uge. Der er uge 42, efterårsferie. Det glæder jeg mig helt sindssygt til. Fordi så skal jeg godt nok ud og have fisket. Og Ærø, det plejer ikke at skuffe mig. Så det glæder jeg mig helt sindssygt til.
Jeg kan ikke finde ud af her på Østfyn, om der burde ikke være længere mellem fisken end andre steder. De har prøvet mange forskellige steder. Jeg hører om mange, der ikke får fisk her. Jeg ved ikke, om det simpelthen, når der bliver nogen spot, bliver fisket for meget. Om det så simpelthen går hen og bliver for svært. Der er de her robåde og alt det her, der sejler rundt her nu her stadigvæk. Det forsvinder jo selvfølgelig, når vi kommer hen på vinteren. Så gider de ikke ud, når det er koldt mere. Jeg ved ikke, hvor meget det reelt forstyrrer, men men der skal simpelthen være fisk her. Det kan simpelthen ikke passe andet. Og nu er jeg kover på igen. Jeg elsker kover. Så lad os nu se, om vi ikke lige kan få en i tale på et stykke kover. Sådan en salt inline 8 gram. Den skal da kunne. Jeg har også haft min Savage Gear stikkelblad på. Jeg har haft en lille abu gennemløber. Jeg har simpelthen været grej i boksen igennem. Og det eneste, der har følgere, det er den her salt inline igen, som jeg har sat på. Og jeg bliver ved med at sætte den på ren og skær, fordi det er det eneste, jeg har haft kontakt med fisk på. De huggede jo ikke på den. Eller, jeg havde i hvert fald et hug. Men de der tre følgere, jeg havde med, de huggede ikke på den. De fulgte med. Men jeg har heller ikke kunne trække nogen følgere til siden. Så det kan da godt være, at det er ved at dø sådan stille og roligt. Men. Der skal simpelthen kunne støves et eller andet op her i dag. Der skal stå en lille træ i øjet. Men ellers må vi bare have en nulbong mere på listen. Man kan sige, jo flere nulture man får, jo mere hunger man efter at få fisk på næste tur, og jo mere intensivt bliver fiskeriet. Hvis man bare kigger og fik fisk hver eneste gang, så var det jo, for at sige det, kedeligt. Nej, så kunne man bare gå og sige, i dog fisk, i dog fisk. Det her med at få de her nulture, som vi alle sammen får før eller siden, og lige få nogle stykker i træk, det gør bare, at man koncentrerer sig endnu mere, og man higer endnu mere efter at komme ud og fiske de næste ture. Og det er simpelthen, jeg fik den der til Sea Trout Open, den er 50 plusser, som jeg har virkelig hungret efter. Og ellers har det bare været en masse antal små fisk, jeg har fået, men det har godt nok stået helt stille et stykke tid nu. Men jeg skal nok få knækket skallen på det. Og om ikke andet, så skal jeg til Ærø hele næste uge. Der skal det simpelthen være fisk i løbet af den næste uge. Det er godt nok ikke haft mange fisketure på Ærø, uden at få fisk. Men lad os nu se. Jeg skal i hvert fald have lidt forskellige stænger med til Ærø. Jeg skal have den her lette stang med, fordi den skylder stadigvæk at blive indviet i en fisk. Og så skal jeg selvfølgelig have min gode trusty W10 kastekanon med, som bare fisker godt. Og så går man hernede og tænker, ja, men er det nu den her nye stang, man har købt, der bare ikke fungerer? Men selvfølgelig er det ikke det, fordi at fisken ude i vandet kan jo ikke se, hvad man står med op i den anden ende. Og ja, man skal lige de her nulture igennem. Vi hader dem hver gang. Det er så træls at komme hjem og... Nå, det var nuller. Men jeg har set fisk i dag. Jeg har set tre med mine egne øjne som følger. Og jeg har mærket et hug, som helt sikkert var en fisk. Det var ikke bund eller tang. Så jeg vil sige, at jeg har haft kontakt til fire i dag. Og det det kan jeg ikke klage over. Vi skal bare lige have en på her, og så lige have indviet den her stang. Så skal det nok komme. Øv bøv. Ingenting herinde i badekarret ude fra skoven. Nu må jeg tilbage og høre om, at Henrik har fanget nogle fisk. Han står stadigvæk derhen i baljen og kæmper. Jeg ser, om han har fået kontakt til nogle fisk eller ej. Det kunne da være lidt sjovt at høre. Men de er simpelthen fiskene. Men det er godt nok lige før, det bliver for stille og for rent vand nu. Det går lige fra den ene yderlighed den anden dag, der var gang i vandet, og simpelthen umuligt at fiske i på grund af skidt. Og nu er det blevet krystalklart og mega stille. Men lad os nu se. Jeg har prøvet at være på nettet i dag og købe lidt nyt grej.
Jeg til den stang her. Jeg synes ikke rigtigt, det er grej, jeg har, det spiller. Så jeg har faktisk været inde og bestille en masse diagrapid. Så jeg er inde og bestille nogle 7 gram stripper og doradoen og snapperen. Simpelthen bare lige for at kunne prøve af. Så det er ikke de sidste ture med den stang her. Den skal nok få sin fisk. Den skal nok blive indviet. Men nej, hvor er det en det er svært lige nu. Og jeg tænkte simpelthen, jamen jeg skal simpelthen prøve det her Kent Andersens avn. Altså, jeg har jo altid sagt, at jeg hader stripperen, fordi den fanger godt, og jeg hader det ene og det andet, fordi... Og det er jo ikke, fordi jeg ikke kan lide at fiske med det. Jeg har det derhjemme til min almindelige stang, og jeg ved ikke, min knægt har fisket også med det. Og se, nu fik vi sådan en lille hornfisk på. Jamen okay, så har stangen da været indviet. Hvad skal jeg sige? En lille hornfisk. Det her hornfiskeyngel, jeg havde håbet på, det var game over med det. Men okay. Første fisk fanget. Nu skal vi bare have en havørred. Det er helt sikkert. Ej, jeg vil simpelthen ikke røre ved dig. Sådan, væk med dig. Det er jo havørrederne, vi er efter. Og jeg har prøvet at være i gang med det her grej. Har jeg prøvet at være ude og investere lidt i. Så jeg var inde på webshoppen. Det var svært at få fat i de her diagrapid af de forskellige lette. De står bare udsolgt over alt. Jeg prøvede min lokale grejshop over, som ligger over, hvor jeg arbejder. Jeg bryder mig ikke om at komme der, men ja, de havde det ikke på lager. Det var udsolgt. Så prøvede jeg ude ved de andre forskellige butikker, som jeg sådan har handlet med. Der er de også udsolgt. Så det var egentlig svært at finde, men så fandt jeg en op i Randers, og de havde det hele på lager. Godt nok er det kun stripperen og doradoen, stripperen og snapperen, der er original. Doradoen havde de desværre kun i Hansen, men hvad skal man gøre? Det er det samme. Det eneste der er, det er, at der er perlmorsvide på. Det tror jeg ikke, jeg har så meget at sige. Nå, men det skal prøves af i en anden video. Det får I lov at se. Nu vil jeg simpelthen hen og se, om de andre fanger noget, fordi jeg fanger ikke en bønne her. Ej, nu kan jeg bare lukke det her hornfisk på fingrene. Det er simpelthen ikke... Så kan jeg dele med bedre lige, når vi får med kravlerne her. Men det vil ikke have over. Slut på et final. Så er vi på vej hjem i bilen. Det blev en nullert. Jeg fik en hornfisk. Jeg havde 3 følgere og et hook. Så jeg havde kontakt til 4 fisk og set. Så det må blive næste gang. Men det er på Ærø, så vi ses.